Vi står her i en spinatmark, hvor vi skal se det nye Maxflex skærebord fra Claes. Det er et nyt skærebord, som er Danmarks premiere. Det særlige ved skærebordet er, at det har en fleksibel knivbjælke, men stadigvæk kører med en fast indføringstrummel. Det gør, at skærebordet kan komme utroligt tæt på jorden og samle de lave afgrøder op. Skærebordet er udviklet til soja, sojabønner, men er også velegnet til ærter og andre bælfrugter, og så også nu her i spinat viser det sig virkelig at være utrolig godt. Vi håber på, at det kan bruges i et bredt afgrødevalg, men her især i spinaten har det vist at være utrolig effektivt, og hvis folk har et stort spinatareal, så vil det virkelig kunne betale sig hjem. Altså det er helt sikkert pengene værd. Det gør, at du kommer ned og får de helt lavsiddende frø med, plus at med det SG3 knivsystem, der er på det her bord, som gør, at vi klipper fingeren fri, knivbladet går gennem fingeren, så har vi ingen stop med skærebordet. Traditionelt skærebord, der kan man opleve, at spinatstænglerne slæber på fingrene, og det har vi ikke på den her. Det kører bare non-stop. Det vi har oplevet indtil videre, det er, at det her skærebord, det samler mange, mange få sten op, og det gør, at den vedligeholdelse, der er på majtærskeren, vil jo være i hvert fald væsentligt mindre, end hvis du kører med et traditionelt skærebord. Nu har de kørt et vist areal her og har skiftet et indstik, eller et knivblad, hvor de, når de kørte med et normalt skærebord, måske vil have skiftet 50 knivblade og et vist antal fingre også. Det her skærebord, det kører ovenad, så alene vedligeholdelsen på skærebordet er meget minimal, men også videre ind gennem maskinen, i og med at den ikke får alle de her sten og jord med ind, gør at vedligeholdelsesomkostningerne vil være væsentligt reduceret. Knivbladet, det kører igennem fingeren. Ja. Fordi hvis du havde en spids, der gik ud, og den rammer sådan en, ja, nu er de ikke så kraftige, men med sådan en stængel her, ja, så vil de bare stå her foran, og så vil det begynde at slæbe. Okay. Og det kan det ikke her, for der kommer kniven og skærer den fri hele tiden.